vaskes. Jamen, vi skal have rene hjerter. Det er rene hjerter. Ja. Det er godt, fordi vi har prøvet det her akvarium, og det er lidt svært at få mig lige ned i det her akvarium, så vi skal have fundet en god døbefond. Det er lidt svært det her. En juledag. Hvornår? En juledag. En juledag. Så skal du holde de to op der. Hvorfor det? De er to ettaller. Klokken. Prøv at holde dem, så de ligner to ettaller. Klokken 11. 11 i Tommerup Kirke. Hvad er der der? Nu skal det ikke giftes. Jo, skal. Vi skal da lige have en døbt i et eller andet. Prøv at se, har vi ikke noget, vi kan døbe hende i? Måske ud i badekar? Hvad? Anton, vil du holde hende? Nej. Kom nu, jeg skal lige bruge en, fordi at hun kan snart ske noget med hende. Hvordan? Hun kan ryge ud af mine hænder. Nej, hvad skal hun? Hun skal døbes. Hun skal giftes. Nej, prøv at dreje herover. Hun skal Døbes. giftes. Hvorhen? Hun skal giftes i Frederiks Kirke. I Tommerup Kirke, hvor vi blev gift. Det er rigtigt. Så døbes, og så bagefter er der dejlig frokost her i Skalbjerg, og vi håber, at du kan komme. Er det ikke rigtigt? Ja, okay, godt. Ja, det kan du, du synes, jeg er så flot. Er det bare hatten, du synes er flot. Ja. Miau. Der sker noget. Ej, du glæder dig til juleaften, hva'? Hvad skal jeg sige? Hvad er der blevet sagt? Hvad skal hun hedde? Molly, hun kommer til at hedde Astrid Petersen. Vi kunne simpelthen ikke finde på andet. Så det må jeg til at vælge. Men hun er og bliver vores lille kærlighedsbarn. For at sove, hvis jeg lyst. Det bliver ungdomsfest om aftenen, og om dagen, jeg elsker teater, så hvis der er nogen, der har lyst til at holde lidt teater, så er det velkommen. Nej! Ingen taler. Okay. Korte teater. Bare krammer. Thank you.